sammen, og velkommen til Skanderborg Efterskole podcast. Ikke podcast. Julekalender. Hvor vi spiser chili og fryser og har det fedt og hygger os og snakker om noget efterskole. Ja, så det er jo sådan, at vi spiser 24 chili om. Det gør vi. På en time cirka. Ja. Så deler vi det op i 24 afsnit. Og lægger vi nyt ud hver dag. Og ja, så skal vi snakke om et emne og spise en chili. Det er lige det, vi skal have. Hvad er det, vi snakker om i dag, Oscar? Jamen, i dag, der synes jeg, vi skal komme ind på det store emne. Love. Ulala. Ulala. Nå. Skal vi så få noget chili introduceret? Skal vi ikke det? Jo. Så i dag, der er det endnu en gang en chili, tunge, meget mild chili. Det tænker jeg ikke på. Tak. Tak. Du er en skat. Nå, ja, så bliver det nemt af. Vi kunne også dobbler noget. Så vinderen tager begge. Nej, taberen tager begge. Altså, så er det også en slags papir? Ja. Taberen tager begge chilier. Nå, men så er det jo. Okay, men er det så ikke den, der vinder? Og så kan man dobbler noget. Okay, det er godt. Ja, okay. Sten, slags papir. Nu. Sten, slags papir. Nu. Men du dobbler nok. Ja. Okay. Sten. Nej! Nej! Yes. Nej! Nej, så skal jeg tage det helt. Skal jeg ikke? Åh, okay. Det siger okay. Vi. Det siger vi. Ja. Så Så kan jeg jo bedst snakke om det. Ja, gør du det. Mens Nora han lige nu er sådan dejlig, dejlig chili, jeg har. Ja. Kærlighed på efterskolen, det er jo nok noget, som mange kommer til at blive udsat for. Altså, det er jo når man er så mange drenge og så mange piger sammen, så er det jo svært, at der er nogen, der kan lige tændes en lille mist ind i og ned. Og det er fedt, at man, der er så, altså, der er, man snakker om, at mange flere her, som har mange flere valgmuligheder. Og så er jeg ikke for, at man ligesom finder, at man passer med og har det godt med. For eksempel Oscar, du har jo, kan man sige, scoret. Ja. Hvordan vil du ikke fortælle om det? Jo, du har det vil jeg gerne. Hvordan det er? Jeg fandt den her smukke pige, og så begyndte jeg at snakke lidt. Det startede faktisk bare med at snakke, og spillede rigtig meget badminton. Og det var bare helt vildt attraktivt. Og så tænkte jeg, wow, hun er godt nok mega smuk og dejlig. Og så begyndte jeg at snakke lidt mere sammen, og så kunne jeg godt mærke, at sådan på et eller andet tidspunkt, så var det som om, at hun også tænkte, han er da godt nok smuk og dejlig. Så udviklede det sig bare, og vi begyndte at kunne lide hinanden rigtig meget og være rigtig meget sammen. Og det er jo, vi er jo ikke de eneste, der har oplevet den udvikling. Der var jo egentlig mange klasser på skolen. Det er der faktisk. Største del er faktisk IT-drenge. IT-drenge scorer. Så hvis I skal gå på Skanderup Efterskole, så vil IT lige vinde, fordi det er altså damer. Det er 100%. Ja. Og vil du have det sjovt? Ja. Din dame, ikke? Ja. Hende er faktisk med i dag. Altså, velkommen, Astrid! Nej, hvor sjovt. Hej. Hvad er chancen? Var du lige der? Og du har ikke engang nissehue på. Men det er fint nok. Ja. Vil du ikke fortælle lidt om, hvordan du synes, det er at have en flot fyr som Oscar, når man går på efterskole? Ja. jeg synes, at det er mega dejligt at have en, man kan godt med og snakke godt med og sådan noget. Det er mega rart. Og herinde, hvis man er tryg ved alt muligt. Og kan snakke om alting, eller sådan. Ja. Tusind tak, Astrid. Tak. Nå ja, tak. Jeg tager lige min hue på, så kan du lige snakke. Ja, så overall. Så kan du lige snakke om dit kærlighedsliv. Ja. Mit kærlighedsliv, det går lidt op og ned. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har en tendens til at finde... jeg ved ikke, hvad man vil fortælle. Jeg finder en pige, jeg godt kan lide, og så kan jeg ikke lide hende. Og så det er sådan, det er. ja. Så tror du, det var i dag. Så vi siger farvel. Og vi ses i morgen. Hej.